Hvad så sammen og velkommen til den her video her. Jeg har taget mikrofon med, og jeg har fået kameramand med, og vi er taget til LAN til NPF. Jeg er her som gæst, og vi skal rundt og så høre omkring, fordi for det første, det her det er en af de første større events inden for LAN og så videre, som jeg også har været med til efter corona. Så det er mega fedt. Vi skal lige høre folk, hvad de synes om det, og så skal vi finde ud af, hvordan det er folk, de overlever 48 timer med gaming, og hvad de spiser, og det ene eller andet. Så jeg synes bare, vi skal rundt og finde folk, snakke med folk, og så ja. Come on! Inden videoen lige starter, så skal jeg huske at sige, at den her rygsæk, som jeg har på lige nu, Antisim Backpack, den er released inde på antisim.dk. Har begyndt at tjekke den ud. Den er lige kommet. Nu har jeg set en video her. Så der kommer en masse nye produkter ind på Antisim, blandt andet bælletasken kommer også meget snart. Så hold øje med hjemmesiden. Men ellers, hop ind og tjek den her skoletaske ud. Den er mega lækker, der er mega mange rum, mega god kvalitet. Så det er kanon. Men lad os komme i gang med videoen. Skud på eventyr. Først og fremmest lige finde nogen, der gider snakke. Jo, sindssyg PC der. Skud til den PC. Monster på PC'en, det kan vi godt lide. Hvem vinder? Det gør jeg. Men den er lige startet, du vinder da ikke så meget? Jo. Et snolde review her engang. Lige bare Rema. Vi skal fyldes godt op med energidrik. Vi skal holde hele natten jo. Hvad, du har Haribo stjernemix der? Ja. Hvorfor er det ikke surslik? For det var der, sgu ikke. Men er vi enige om surslik det bedst? Ja, 100. 100%. En mand af folket. Godt lag, gutter. Hej. Hej. Er der allerede hej? Ja. Hej. Det er mig, der er hej. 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 Okay, du er godt nok stakket op på Monster her. Ja, jeg skal da have til i aften. Har du sovet nu? Ja. Jeg sover af helvede til. Hvad blev der Warzone? Hvad blev der CS? Skal vi lige over se det setup? Okay. Vis os det. Come on! Er det her, hvor du sidder og gamer? Jo. Og du sidder allerede inde på streamen? Jamen altså, jeg prøvede at gå ind på dig for at se, om du var live. Men... Ja, det er desværre ikke jeg er hernede. Du følger der ikke så mange, gør du det? Nej, det gør jeg ikke. Det er god stil, det der. Der er kun tre, han følger. Og en af dem, det er mig. Det er god stil, det der. Det er ægte. Det er sgu da fornuftig gamingcomputer. Hvor gammel er du? 12. Bliver snart 13. Okay. Chef alligevel. Spiller du Fortnite, eller spiller du CS? Begge dele. Okay, men mest? Mest Fortnite. Jeg har også lavet en Fortnite-sang, så den er fair nok. Du må have godt lambro. Hyggeligt at møde dig. Keep up the trip, my G. Jeg vil gerne finde en, der sidder og ser en af mine videoer. Det kunne være fedt. Så kan jeg også bevise, at der er faktisk nogen, der godt gider at se mig. Og så er det sikkert sådan en mega flot fyr, 10 ud af 10, kæmpe trænet og pumpet sådan noget der. Virkelig sådan en fornuftig fyr. Alle ved jo, at folk, der ser Jackstar, er lige kæmpe alpha males, ikke? Og der er Fraggers i formskilt dernede. Som I kan se, så er jeg en vældig populær herre efter Fortnite-sangen. Kan vi lige få dripkongen her med? Og sokkerne endda. Jeg har ikke engang min egen sokker på, det er fandme for galt. Jeg er skuffet over mig selv. Ja, det er jeg også. Jeg er en skuffelse. Men skal vi ikke lige hoppe ind til streamerne engang? Jeg skal lige se, om jeg kan snige mig derinde. Jeg prøver lige at snige mig ind til streamer-announcen her engang. Jeg er godt nok ikke inviteret som streamer, men Hallo. Hej. Hej. Hvad streamer du? Jeg har ikke startet nu. Har du startet streamen nu? Nej. Jamen så går jeg igen. Jeg går over crash en streamer, der ikke streamer. Må jeg så spørge, hvor meget har I fået for sangen for Jesus Brød? Givet det her for penge. Der er ikke penge i det? Der er ingen penge. Overraskende nok. Allerede 40.000 afspilninger efter døgn og ingen penge. Jeg skal kraften have min royalties, mand. Jeg har ikke fået nogen penge for Fortnite-sangen endnu. Shit. YouTube. Musikgamet, det er hårdt, bro. Ja. Man skal starte et eller andet sted, jo. Næste år på scenen til NPF, der performer vi Fortnite-sangen og Fraggers-sangen live. Næste år på scenen til Roskilde. Vi åbner orange scene, bror, mand. Det er det, vi gør. Raid flødebold. 10 ud af 10. Hvad er det, Spangensbær, eller er det sådan en billig nede for Netto, ikke? Det er Spangensbær. Okay, 10 ud af 10. Har du flere? Er det dig, der har flødeboller? Ja. Kan få en flødebolle? Nej. Så må jeg købe nogle gifler. Hej, Pia. Jeg har spillet en masse CS sammen med alle Fraggers-butterne. Tabte du? Nej, vi vandt det hele. Eller da jeg spillede bold med Mikkel, der tabte jeg. Hvad spillede I imod? Vi har spillet mod alle mulige her til eventet. Og så har man selv kunne vælge. Så I har bare givet folk tæsk? Ja, ja. Ej, vi har tabt 6 kampe eller sådan noget. Ud af 10. Hvornår skal vi spille mod hinanden? Hvornår er du frisk? Er der computer, jeg kan spille på? Lige der. Lad os tage en. Nej. Og det er jo stilsøgsudstyr, det hele. Altså, er det bøvl, settings og setup, det her? Det er det. Okay. Så kan jeg godt forstå, at han ja, spændende. 2-0. Godt nok høj sens på den her, mand. Det er jo Call of Duty sens. Jeg er selvfølgelig ikke så rutineret eftersom det ikke er mit eget setup. Hvis jeg nu havde samme sens og settings og sådan noget derhjemme, som derhjemme, så Nej! Jeg føler, at jeg er for tæsk herovre. Jeg kan godt mærke, at jeg skal have en snak med Bøvl efter det game her. Kan man godt give op? Så giver jeg op. God kamp. Ja, tak for det, tak for det. Det er jo det, jeg siger. Fraggers i form, det gør et eller andet. Jeg vil sidde og sige til mit forsvar. Jeg håber ikke, det er Bøvl settings det her, fordi hans sens er unormalt høj. Han har en 240 Hz skærm, der er sat til 60 Hz. Og så har han selvfølgelig ikke lyd i headsetet. Det er Mikkel, som man kender ham. Hvad har du forventet? Jeg har du et par kommentarer om, du ikke har lyd i headset, din sens er rigtig høj, og du kun spiller med 60 Hz? Det er fordi, at du ved... lyden, det er fordi, at man lige skal tænde... Det er fordi, du bruger de andre sanser til at... Så dropper du lyd, og så bruger de andre sanser til at spille CS, eller hvad? Sensen, det er fordi, der er nogen, der har skruet den op. Mikkel, er ikke nogen, der rører ved dine settings. Det er bare dem, du har normalt. Nej. Bro? Hvad sker der for den der? Hvad sker der for? Er det så, at du går ind i sovesalen og sidder og streame? Ja. Når der er slukket lys? Ja.
synes faktisk, det er sjovt. Ja, ikke? Er der nogen af jer, altså sover I, hvor sover I hen? Sover I i sovesalen, eller sover I sådan mere VIP-stedet? Vi sover i crew-afdelingen af sovesalen. Nå, okay. Jeg har ikke hørt nogen besynderlig lyde fra sovesalen endnu. Ikke udover folk, der ligger og griner. Ja, for jeg vil sige, man har ikke rigtig været til NPF, før man lige hører nogen, der har det lidt sjovt i en sovepose. Nej, men altså, der er jo nogen, der nogle gange har det lidt sjovt, når de er ude til nogle events, Anders. Hvad har du lavet til events? Jeg mødte faktisk min kæreste til et event, og inden da, der var jeg sådan events. Mødte du din kæreste på LAN? Ja, det gjorde jeg faktisk. Og nu har vi været sammen i 2 år siden. Shit, man. Pas på, du ikke finder en ny i dag. Jamen ja, vi skal til at være far. Bro, det så er det rigtig uheldigt at finde en ny i dag. Missy? Så. Nej. Ingen prank. Stop. Hold op. Bro, løb! Jeg tror, vi er smuttet over i en FIFA-bod nu. Fuck's sake! Hvordan går det? Ikke godt. Kort og god kommentar der. Hvad er det for en hold, der spiller? PSG mod PSG. Altså, der er slet ikke noget, nogen der har en fordel her. Det er faktisk fuldstændig samme hold mod fuldstændig samme hold. Ja. Men PSG er bagud. PSG står i angrebet her. PSG løber frem med bolden. Og PSG bliver taklet. Nej. Det er jo en fuldstændig forfærdelig kamp. PSG løber mod målet. Ja. Øj, men PSG, de får bolden igen. Ej, men PSG, de har bolden nu! Nej! Blev skruet! Meget intens kamp. Jeg har fået min nye PlayStation 5. Vi skal lige finde en, der har den bedste computer. Ikke sådan spækmæssigt, men den der ser 8 ud, ikke også? Fordi man kan godt se sådan en her, ikke også? Den er god, men den ser jo kedelig ud. Vi skal have en anden monster af en PC. Vi skal have en anden total. Altså, den er også monster nok, den der. Men det kan godt blive vildere. Lad os lige finde en. Den PC her er satme noget for sig. Der er fandme drager og alt muligt andet. Er det din PC, det her? Ja, det er det. Har du selv bygget den? Ja, det har jeg. Hvad er det for et spil, den har taget udgangspunkt i? Det er faktisk ikke et spil. Det er jo filmen Alien. Og det er ikke en drage, det er jo en Xenomorph Queen, der sidder der. Det er sgu da meget chimelt, den har sådan en åben kabinet og sådan noget. Det her plastik her, har du også selv brændt det ud, eller hvad har du? Nej, det er det svin her. Hun blev sulten efter 12 en aften, og så brød hun skud. Vi har fået et meget eksklusivt interview her engang, sammen med dem, der står bag hele eventet og hele forbindelsen her. Man kan høre, at de sidder og larmer herovre. Det er dem, der sørger for, at alle kan sidde og downloade videoer, og se videoer, og streame videoer, og se streams og game og sådan noget der. Så jeg ved ikke, om I lige kan få en kommentar fra dem, i forhold til, hvad de synes om eventet. Stilhed er nogle gange det bedste svar. Så er vi 5 gutter med ansigtet helt op i skærmen. Det ligner at stå højere på hans ryg. Jeg ved ikke, om det er højere e-sport academy. Jeg snakker selvfølgelig lidt lavt, jeg skal ikke forstyrre dem. Det er dem, der spiller CT. De fører 14-6. Spændende runde. Det er en 2v3. Det er på Vertigo. Det kan de godt gøre, det her. Nej. Forfærdelig rundt. Nej, 1v3. Det ser ikke for godt ud. Der skal nogle vilde tricks frem af. Kom igen. Fanden, det var hollandsk det der. Er du ikke med i ladeturnering? Jo. Semifinal, kvartfinal eller? Nej, det er playoffs. Actually, det er playoffs. Er jeg ikke længere end det? Vi er ikke længere end det, nej. Spiller du også LoL nu? Det gør jeg. Spiller du ikke Fortnite med? Nope. Okay, der er influencer herovre. Prøv lige, kan vi lige få et LAN-outfit raid her engang? Obligatorisk, når man er på LAN. Man skal have LAN-tøfler med. Sådan det. Fede LAN-tøfler. Tak. Kan vi få en how much is your outfit? T-shirten? 10 kroner. Og bukserne, det er, det ved ikke, 100 kroner. Og så dem har jeg stjålet. Fra hvem? Mathias. Welcome to another legit snack review. Vi står ved NPF-shoppen, og vi skal teste snacksen en gang. Og hvad for nogen vi skal have? Alt. Ind og være. Lad os komme ind og gøre noget. Vi er kommet her for at lave en snackanmeldelse. Så hvad for nogle snacks? Lige top 5 snacks. Hvad skal vi have? Gifler og Marsbar og Clickmix. Det skal vi have. Jeg skal faktisk også have en slug ice. Vi skal have 2 slug ice med os. Det er løgn. Hvad siger man gifleren? Gode, lidt tørre, godt brun slice ice. Kunne vi bestemt. Jeg har set nogen, der har frugtkurve med til lagen. Men der er ikke nogen, der har de har det ikke oppe i shoppen. Hvem køber frugt op? Det vil jo ikke sælge. Men de ikke sælge frugt? Det ville ikke sælge. Fuck, jeg kunne godt æde en frugt. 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 Altså, der er ikke nogen, der har spurgt mig, om de vil signe der snyder, men det er første gang i dag. Det er jeg glad for. Jeg har de slice ice billetter der, dem skal vi lige få indløst. Vi står lige nu i køen til slås, og som I kan se, så går den hele vejen dernede. Rimelig eftertragtet produkt. Man skulle næsten tro, at de stod i kø til en Antisim rygsæk. Antisim.dk. Tjek den ud.
Fuck, de smager godt. Du skal finde andre, så skal til at klippe en mand skalle. Det, der mangler til lagen, det er også nogen, der ligner sådan lidt en munk. Og så fandt jeg et godt eksemplar lige her. Ja, hvordan synes du? Vil du selv? Kan du ikke bare lade blive sådan der? Jamen, det var også det, jeg tænkte. Har du set dig selv egentlig? Nej, det har jeg ikke. Det har du heller ikke lyst til. Får du noget for det? Nej, content. Jeg skal nok kvittere med to monster i stedet for så. I starten der var det kun content, men monster det gør nu bedre. Vi skal ud og skaffe to monster så. Jeg vil gerne sige tak fordi I så med den her video her. Det var det i år for mit NPF i hvert fald. Vi har været rundt og snakket med folk og lidt se hvordan det har været at være til NPF her i år. Og hvordan folk har hygget sådan der. Det er mega fedt at se at LAN-stemningen er tilbage. Så husk nu at hoppe ind på andesim.dk eller jackstall.dk. Køb den nye rygsæk også. Og så hold øje med de nyeste varer der kommer. Fordi den her kommer også inden om længe. Og der kommer også en masse fede Black Friday tilbud når det er. Men i hvert fald tusind tak fordi I så med i videoen. Og så ses vi bare i den næste. Peace.